I skal se, hvad jeg har købt. I normal. Jeg har købt den her. Jeg vil prøve for den, så har jeg købt den her beauty blender. Jeg vil lige tage den op. Vi sidder inde på toget, så hvor er det nemt for dig. Skal vi bare gå derned til Jyske Bank, hvor vi plejer, eller skal vi... Og så har jeg fået den her. Sådan en vildt god parfume. Jeg synes, den er sådan vildt god. Og så har jeg købt en slush-ice. Hvordan når det bliver sommer, så vil jeg bruge slush-ice. Så må jeg bare håbe, hvor hjernefrys. Ja, vi skal komme til Føtex parkeringsplads, så jeg farer der om 5-10 minutter. Det her, det er sådan, Nå, men det var det. Ja. Og så har jeg også købt den her Føtex, og jeg skal købe en anden Føtex. Det her, det er de tredje bedste. Og se. Have you? Og se. Ja, men vi ses, Skallis. Bye.